Yes, god aften. Så bliver jeg færdig med at læse min pelikan er væltet her. Yes, men jeg kan ikke gøre det. Men jeg, god aften, jeg bliver færdig med at læse på engelsk. Jeg vil lige rette min pelikan her. Og tager lige det her videokamera, fordi det kan man, man kan ikke optage tekst og sådan noget. Det er ligesom om jeg er uden briller på. Det må vi lige tjekke en anden gang. Hvordan den skal sidde på tegning her. Det er det, vi skulle lave nu. Ja, hvordan sidder foden? Den peger foran her. Den knækkede af, den sidder rigtig nok. Den sidder foden der. Den sidder derpå. Den sidder rigtig nok sådan knækket af jo. Men de står jeg ikke færdig med det Lego der. Så nu falder det hele af her. Det er fordi jeg er ved at være træt nu. Jeg er nået her til med mit Lego, men det er ikke noget Lego video. Så jeg fik læst om den der Mercedes-Benz E-Class W212. Det er den, der kom i år 2009. Men den hedder så S212 i stationcar-udgave, som hedder Estate eller Wagon på engelsk i 5-dørs. Så, men altså, jeg bor altså Danmark her. Jeg bor altså meget tæt på Tyskland. Jeg bor altså nord for Tyskland. Og jeg har ikke tænkt mig lige, jeg har ikke rejst i 25-30 år, jeg har ikke tænkt mig at rejse på den anden side af jorden til Sydamerika, Nordamerika, rejse på den anden side af jorden eller sådan noget. Jeg har ikke nogen penge her på førtidspension, så jeg tænkte på, det var meget oplagt at starte med at rejse i Tyskland. Jeg har ikke været, jeg har aldrig været i Berlin jo, jeg har ikke rigtig været i Hamburg, jeg har ikke været i nogen af de tyske byer. Der er også flot i de tydelige Bayern nede i det sydlige Tyskland. Jeg er jo her fra Danmark, så sådan nogle små bjerge på 600-800 meters højde, det er jo kæmpe bjerge for mig jo. Jeg behøver så altså ikke bjerge, der er 3 km høje eller 3-4 km høje jo. Jeg kan sagtens klare mig med bjerge i Harzen og sådan noget. Og Harzen var jo som teenager dernede. Så jeg bor altså her op. Jeg bor herop. Hvis jeg ikke kan fortælle, det ved I jo godt, at jeg bor her i Danmark jo. Men der er altså andre i verden, som også de bor nede i Kina og Indien og sådan noget, der er så langt til Tyskland. Når man bor i Japan eller Nordamerika eller i Argentina eller sådan noget. Altså jeg bor altså her lige op på toppen af Tyskland. Så det er jo så der, hvor mange af de biler er stammerfanger. I hvert fald Mercedes jo. Det er også der, man kan få billige. Der er mange tyskere, der kører Mercedes. Man kan nok altid få nogle reservedele i Tyskland. Altså, jeg bor jo så rimelig tæt på Tyskland, så jeg kunne også, hvis jeg fik en Mercedes, jeg kunne få repareret min bil i Tyskland. Ikke om det måske er billigere, det er ikke sikkert, det er så meget billigere. Der er også uærlige automekanikere i Tyskland, jo. Så det er ikke bare fordi, man kører til Tyskland. Forladet som bil, så er det bare så godt. Der er også uærlige mennesker i Tyskland, som vil snyde en for penge og sådan noget. Så men man kan få lavet noget på sin bil i Tyskland. Man kan også få sat en ny udstødning på og nye bremser og sådan noget. Man kunne måske også få byttet. Der er også masser af biler, der kører galt jo hver år, også i Tyskland. Man måske få sat en motor ind. En samme type motor, som man køber. For eksempel, hvis man køber en motor, køber en Mercedes, der har kørt 400-500.000 km, når man køber den. Så kan man måske få sat en motor i, der har kørt under 100.000 km. Sådan. En brugt motor, eller kan man få sat en helt ny motor i. Det kan godt være, at man kan få en helt ny motor for 50-60.000 kroner. Man kan få en helt ny motor i bilen, ja. Og den kan altså køre en halv million kilometer, sådan en motor der.
Så en halv million. Jeg har ikke engang råd til at købe benzin til en halv million kilometer. Så, nej, altså Mercedes er jo Mercedes, og det er jo ikke det samme at ligge og rejse rundt i en Suzuki Alto eller en Fiat Panda, der jeg tænkte på. Tænk på sådan en Fiat Panda Twin'er, som kører 26,3 km. Men det er altså ikke det samme. En Fiat Panda er altså ikke det samme. Der er ikke nogen bil, der kører kort, men det kan godt være, en Fiat Panda kører ganske fint og sjov at køre i. Den ikke fylder så meget på vejen, og den er nemmere at køre med en stor by og smalere gade, i stedet for sådan en kæmpe skrummel og sådan en Mercedes, og så kører den over dobbelt. Den kører over dobbelt så meget på literen, jo. Nej, så tænk den her, for den kan både, der er sådan Fiat Panda 0,9 Twin'er, der er en 100 hestes version også, men den kan så trække 1000 kilo i stedet for. Det er selvfølgelig den, jeg skal have, vi har ikke fået skrevet ned. Den koster 30-40.000 brugt sådan en her, og man får altså ikke meget brugt Mercedes for 150.000. Der var for 2 år siden, var der mange gamle Mercedes der, helt ned til 10-15.000. Det er så nok været de der diesel E220, men det er så grunden til, at jeg ikke kan finde den der E220, når jeg kigger på Mercedes E-klasse i benzin. Men det er simpelthen fordi, der er ikke noget, der hedder 220 i benzin, det er simpelthen i diesel. Så der er altså nu kun noget, der hedder 200 og 250, når det er i benzinmotor. Der er så også noget, der hedder 200, når det er diesel. Så er det 200 CDI. Så man skal lige finde ud af, hvad det er, hvad er for noget, man leder efter. Men så først at frem, hvilken karosseri det er. Så det der car body eller karosseri, vi kalder på dansk, det hedder W212. Men det hedder den altså ikke, når det er en station car. Så hedder den S212, og den kom så fra november 2016, nej 2009 kom de første af de der S212, som jeg har læst her, og de kom i november 2009, så du skulle nok nærmere kigge fra klokken, eller fra 2010, stationcar 2010, at det er nemmere søn 2010 op efter. Og så kom der en kæmpe facelift K2013, hvor der er rigtig meget, der blev lavet om på den. Det er ikke bare så lille facelift, der blev lavet af en mulighed om indeni også med sikkerheds safety features. Og nogle andre kofanger og nogle andre lygter og sådan noget. Der lavede mange ting om på 2013. Så man nu skal til at købe en fra 2013 eller 14, jamen så er man lige pludselig, så er man så tæt på 2016, kommer der så en helt ny model. I 2016 så kommer den her W213, som er nu. Altså man kunne også prøve at købe sådan en der, der har bare kørt sygt mange kilometer, sådan en der har kørt en halv million kilometer. En der har kørt over 100.000 kilometer om året. Køb en ny model der fra 2016 eller 17, som bare har kørt 500-600.000 km, så bare en, der har kørt sygt mange kilometer på 5-6 år, som har kørt 500-600.000 km. Så motoren er selvfølgelig kørt i smadret, men på den anden side så er det den helt nyeste version af karosseri, og det er så også den nyeste version af elektronik og sådan noget. Man kunne så måske skifte motoren ud, få sat en ny motor en gang i fremtiden. Jamen så har man lige pludselig en Mercedes, hvor karosseriet ikke er så gammelt. Plus har man en motor, der muligvis kan køre en halv million kilometer. Det er jo sådan set resten af livet nok nærmest. Jo. Men det er sådan noget, får man altså ikke for 150.000, så er man jo oppe i mange penge. Så det er så den her fra 2009. Det siger sådan, at der skal være en stationcar. Det bliver nødt til at være en stationcar, synes jeg, fordi så har jeg mulighed for at ligge. Jeg kan ligge og sove bag på en madrasse. Men man kan altså også ligge og sove på bagsædet. Man kan også sove i bagsædet. Man kan også sove på bagsædet i en anden normal Mercedes.
Så det er så bare lidt nemmere, når det er en stationcar, og det skal være sådan en rejsebil, jo. Nej, det er så hele ideen, der er, at jeg smider sådan en skummadras ind på 1,40 m. 1,40 m eller 1,60 m, så laver jeg sådan en dobbeltseng bag i bilen. Og toner ruderne, men nu er det jo så efter danske regler, så putte gardiner op og sådan nogle ting, så man kan ligge og sove nogle timer. Men det er altså lige så snart, jeg har jo kun begrænset med penge, jo, så hvis det lykkes mig at købe sådan en der, så hænger jeg jo på bilen, og så plus den motor, der vælger. Og på grund af de der åndssvage danske grønne ejerafgifter, så betaler man jo efter, hvor mange kilometer literen. Altså nu er jo helst, jeg vil allerhelst have en benzinmotor, men en dieselmotor er heller ikke så tosset, fordi de trækker, hvis det skal bruges til en campingtrækker eller noget med dieselmotor, trækker meget bedre. En dieselmotor kan trække flere kilo end en benzinmotor. Så men der er også, det ved jeg ikke hvad jeg skal, om jeg skal have en kæmpe stor dieselmotor eller en benzin. Jeg vil helst have en benzinmotor i min bil der. Så nu har jeg jo hverken kørekort eller noget, men det skal i hvert fald være en stationcar, så altså det mest realistiske, det er jo nok, at det bliver sådan en der fra der 2010 og op efter omkring her. Så det som man skal så vide med grund af, om jeg overhovedet har råd til det, fordi på et sæt kosten kører lidt over 10 km literen sådan en. Altså skulle jeg til Jylland, frem og tilbage fra København til Jylland, en weekend, så kunne man jo godt regne, så skal jeg køre lidt 1000 km eller mere. Hvis man kører 10 km liter, så skal jeg jo bruge 100 liter benzin, jo. En tur frem og tilbage til Midtjylland og Vestjylland, så er det jo så 100 liter benzin eller mere. Det er jo så lige næsten 2000 kroner til benzin, og så 500 kroner til i bropenge. Jeg ved, sådan der storstorsprøv, jeg ved ikke, hvad det koster at køre frem og tilbage. Det koster sikkert en masse 100 kroner. Så det er jo så overhovedet, jeg skulle køre til Jylland i sådan en bil, så skal jeg jo have mindst 3.000 kroner på mig. Bare til benzin og bropenge, jo. Så kommer der mad og overnatning oveni, jo. Så er det jo et spørgsmål, om jeg overhovedet jeg har råd til det. Men på den anden side havde jeg sådan en bil, der kører dobbelt så meget, sådan Suzuki Alto og sådan noget. Jamen så vil det også koste en masse penge, jamen så koster det så ikke 2.000 benzin, jamen så koster det så kun 1.000 kroner. Plus bropengene er jo det samme, det er jo ikke dyrere at køre over med bropenge, fordi det er Mercedes eller Ferrari eller en Suzuki Alto og sådan noget. Bropengene er jo nok nogenlunde det samme, tror jeg. Så, og så er der alle de der versioner, og der er alle de der versioner af motoren, så er der altså også alle mulige versioner af selve gearboxen. Så der er så også, man skal også beslutte sig, skal det være med 6 trin manual gear, skal man have noget af det der automatgear. Fordi hvis sådan et automatgear rører det der, hvad koster det så? Og skifter så 30.000 og skifter sådan lidt ud. Nå, det er så stationcar, det er sådan en jeg vil have her, S212, sådan en her, til at lave sådan en kørende dobbeltseng. Så er faktisk det samme der med tone ruder her, og så bare gardiner op også ind i tone ruder. Man kan også putte sådan nogle plader op for vinduerne. Dem som bor i deres biler, de laver sådan nogle skæres nogle plader, så de lige kan sætte op, så det dækker hele lyset ind i. Så det, men det er jo så det er den der, det er pre-facelift, så det er den fra 2009 til 2013. Og så 2013 kommer der en anden version. Så det er så sedan standard wheelbase. Det er den samme, de to der. 4-dørs sedan her, men kan man altså godt sove på bagsædet sådan en også. Så er det en med long wheelbase. Det er nok den, der hedder LWB. Det er det, jeg tænkte på, hvad LWB, men det er så long wheelbase, som står der. LWB. Og du ser, det er også den, når de bliver nyere. For eksempel, den er 1 meter og 85 cm bred, den her. Og den der er 4 meter og 89 cirka næsten 4,90 meter lang i stationcar estate her.
men det er, når de nyere, det er ikke bare, at det nyere, altså karosseriet bliver så større, den er måske en lille smule bredere. Du kan se på morgen, man køber en nyere model, og så er der også noget med motorerne. Du kan se der, ja, den er så en... Wagon, det som var den der, den, de kalder det enten Estate eller Wagon. Så den er lige et par centimeter længere, den er 5 meter lang i Wagon. Den hedder så ikke Estate, og sådan så også White. Det skriver de ikke, sedan. Den er egentlig nogenlunde samme, den er par centimeter længere, står der. Jeg kan ikke rigtig finde ud af de mål der, fordi der står ikke noget med Estate eller Wagon her. Der står længde, Wagon 5 millimeter. Den er 5 meter lang. De kalder det Wagon, det er den de kalder stationcar. Der står ikke noget med white, så står sedan 1,85 meter. Så den er lige et par centimeter længere, den der W113, men der er så også nogle andre motorer der i, nu har jeg ikke fået læst det endnu. Så der er så også nogle andre motorer og andre gearbox, altså når man køber sådan en model, så bliver man også, så er der også motoren og gearboxen. Man hænger på også. Altså der kan jo sidde alle de der, hvis man køber den her W, hvis man køber den her W. Between 2009 and 2016 is the successor to the. Hvis man køber den der W212, så er det nok alle de typer motor, som passer i på en eller anden måde. Altså man kan få monteret alle de der motor, som hører til. Så altså på rammen her, rammen passer til de motor, der er kun den ramme W212, det er så i sedan, saloon sedan, og så er der den der Estate Wagon S212, og der passer alle de der, altså det ved jeg ikke om de passer, men de kan i hvert fald monteres, hvis man er en bilmekaniker. Dog ikke, det er jo så kun motor fra 2009 til 2013, motorerne bliver altså også forskellige. Altså det er jo to, selvom det er samme generation her. Det er den fjerde generation, men der er jo næsten en, det der facelift er så stort, at det næsten er en 4,5 generation, fordi derudover er det også et andet karosseri. Det er et lidt anderledes karosseri, plus der er også en ny motor, der kommer også, og det er sådan en kæmpe facelift, der kommer i 2013. Så det er nogle nyere motorer, så skulle så hellers måske sat på noget for 2013 og op efter. Og så er der så også gearspørgsmål. Der er så en masse forskellige gearbox her. Udover at man kan få dem i alle mulige forskellige motorversioner. Så er der også tre, og så plus. Er der altså også i det der facelift 2013, så er der også tre udstyrsklasser. En, som jeg ikke kan huske, det hedder noget med standard, og en sport, og en luxury, eller avantgarde, eller sådan noget. Nej, det er den der kæmpe facelift, som kommer her. Kommer, altså karosseriet, jeg ved ikke om det er det samme, det kan det jo næsten ikke være. Og det er så den der S212. Fra 2013 i faceliftet, og den er så en sportsversion, som er de der sportsgrill, det er ligesom de der AMG-agtigt, og det er den samme der er set bagfra i sportsversion. Den er i nogle flere standard sport, og jeg kan ikke huske det, fordi der er så mange numre og tal og sådan noget. Men den der faceliftet version S212 findes også i flere, en sport og som en anden styling, det der jeg så snakker. Så
Så jeg ved ikke, om karosseriet er det samme. Det kan det jo ikke være, når hele lygterne er anderledes, og kofanger og alt muligt er anderledes. Det kan jo ikke være nok det samme karosseri. Nej, det var det der. Den faceliftede version der fra 2013.